Godmorgen alle sammen. Jeg er lige ude at gå her i det gode vejr, og jeg gik og tænkte på det her med, hvis tingene ikke helt fungerer for dig, så er der en eller flere ud af følgende, som du skal ind og kigge lidt på. Og det er enten din tilstand, det er din tro, eller det er din taktik. Så når du ikke rigtig kan forstå, hvorfor tingene ikke virker, så kig på, møder du op i den rette tilstand? Altså er du mentalt og fysisk klar til den opgave, du skal ind og løse? Og har du fået din søvn? Har du fået den rigtige kost? Sådan nogle ting. Og ellers er det din tro på, at tingene kan lade sig gøre. Tror du på, at det kan lade sig gøre sådan helt ned i underbevidstheden? Har du en fortælling, der fortæller dig, at det her det kan godt gå hen og blive svært? Eller ser det egentlig easy peasy ud? Så hvad er din tro på opgaven? Og så er der den sidste ting, som handler om din taktik. Altså, gør du de ting, du skal gøre? Kunne du gøre noget anderledes? Nogle gange, så hvis man har gjort det samme igen og igen, og det egentlig ikke rigtig fungerer, så kan det være, at man skal ind og kigge på, om man skal prøve at gøre noget anderledes. Så det var lige ordene for i dag. Kan I have en rigtig god dag. Hej.